det nu hedder, at sige godmorgen. Skal du sige godmorgen? Godmorgen. Klokken den er bare de 11, og vi er på vej over til lokalet. Hvad sker der? Vi skal varme op til i aften, og vi skal spille i Skovdalen. Så det bliver rigtig spændende. Så ja, det er det, vi skal. Vi skal over og varme op. Spiller sammen. Jeg danser også del med de andre. Men det er også fedt.